Peter. Du kan få 5.000. 6. Hun sagde 5. Det er så Thomas, der starter hos os her i dag. Er hun lækker? Hvem? Din mormor. Hvad laver du? Jeg ringer dig til hende. Det er Helene. Men hvis du knipser på låget, før du åbner den, så sprøjter den slet ikke. Hvorfor vil du gerne spille? Det er meget rart at kunne. Det er meget godt scoretrick, ved du det? Så det er derfor, du altid spiller, når min mor kommer hjem. Hey! Jeg husker lige, det starter sidste tilmeldingsfrist til koncerten, ikke? Ej, nu må I lige komme op på dukkerne, venner. Er I klar, hvor let det er at score, når man er vokst hjem? Hvad? Jeg vil gerne spille med dig. Har du så et sted, vi kan øve? Vi øver i eftermiddag. Hjemme hos mig. Hvad spiller I? Musik. Anastasia? Ja. Også dem. Dårlig, så det er højere på min dame. Flip hende. Jeg er smart, er det, du vil. Hvad laver du? Jeg har set ud til ham. Det pakker. Nej. Simon, er dejligt startet det slagsmål? Er du god til at slås? Se på mig, når jeg taler til dig. Har jeg ikke været en god far for dig? Hej!